Benjamin, han er i hovedpersonen. Han skal flytte skolen. Dengang der flytter han til kostskole, fordi at han har svært ved at gå i en almindelig folkeskoleklasse, fordi at han er lam i den ene side, altså i venstre side. Hans første skoledag, den går fint nok, indtil han skal have matematik, fordi at der er det, at han skal holde på en lineal, og det er han ikke god til, fordi at han er lam i venstre side. Efter skolen, der er han taget med nogle af de andre drenge ind i byen, hvor at de keder sig lidt, og så derfor så tager de hen til en seksolog, hvor de siger, at 2 af dem er bøsser og gerne vil have sex, men de er så bange for, at deres gangvagt er dem, og de så kommer i meget ballade. Efter de har været inde i byen, der er det, at Benjamin han tager til lektiehjælp, fordi at han ikke er god til matematik, og der er det, at han møder en pige, der hedder Malen, som han bliver forelsket i, og hans rumkammerat, han er også forelsket i hende. Ja. Og så efter aftensmaden, der er det, at de planlægger, at de skal tage hen til pigernes gang, hvor de vil besøge dem. Og der er de så på vej derhen i det sidste kapitel. Han starter på en koldskole. Og fordi han skal det fjerde, som han kunne før, og så er han så lammet i venstre side. Og så første dag, han så kommer ind, og så begynder i skolen der, og så da han så skal have matematik, så får han et problem, fordi han jo er lammet i venstre side, så kan han ikke så godt bruge linealen, og så bliver han sendt til lektielæsning. Og så, så er de så inde i byen, hygger lidt rundt der, så tager de til en seksolog, og så ved den her seksolog, der snakker de sådan om de ting med, der er 2, der godt ved sex, og bøsser og sådan noget der. Og så efter at de så er været til seksologen der, så tager Benjamin til lektielæsning, hvor han så møder en pige, som han bliver forelsket i, men det er hans værelseskammerat også. Og så i slutningen af kapitel 4, der er de på, eller faktisk hele kapitel 4, der er de på vej over til pigerne, og så stopper de så der, lige når det er der sådan set.